Hej, så er turen kommet til kunst og kultur her i vores politiske julekalender. Og det forslag, som jeg har valgt at sætte fokus på i dag, det handler om, hvordan vi prioriterer vores midler, vores kunst- og kulturmidler, både på kommunalt og på statsligt niveau. Over de seneste mange år er der jo blevet bygget en række store og meget flotte kulturinstitutioner, ofte ved hjælp af endog meget generøse bidrag fra fonde og virksomheder. Og det er jo fantastisk. Men det gør jo så også lige pludselig, at det tvinger en prioritering i vores budgetter, hvor at lige pludselig går der flere og flere midler til vedligeholdelse, til drift og til murstenene. Og der mener vi, at vi skal begynde at se meget kritisk på, når vi skal bygge nyt, om det er nødvendigt, hvordan vi bygger, fordi vi mener, at flere penge skal gå til de mennesker, der faktisk skaber kunsten og kulturen, end til de mursten, de er i. Vi har rigtig mange bygninger stående i Danmark til mange forskellige formål, og det skal vi blive bedre til at udnytte. Så det var, hvad jeg havde valgt at sætte fokus på, og jeg glæder mig til at høre, hvad I tænker om det.